Mona. Som 15-årig mødte jeg Karsten på en spejderlejr. Han var 19 år, og i mine øjne var han voksen og havde styr på alt. Det blev en uge med lange, lyse nætter, lejrbål, Sankt Hans orme, som dansede i natten, og lange, intense samtaler om livet og alle dets muligheder. Sammen med Karsten følte jeg mig set og respekteret, og fik pludselig lyst til at blive voksen. Vi var kærlige og romantiske, men havde ikke sex. Når jeg tænker tilbage på det, var forklaringen nok, at jeg var for uerfaren til at turde tage den slags initiativer, og Karsten var og er det mest moralske, ansvarlige menneske, jeg har kendt. Han ville, grundet aldersforskellen, ikke presse på for, at vi skulle have sex. Vi boede ikke i den samme del af landet. Men efter spejderlejren bevarede vi kontakten og begyndte at besøge hinanden i weekender indimellem, når vi havde tid og lyst. Samtidig havde vi også hver især et spændende liv med hverdag og skole eller uddannelse, venner og fritidsinteresser, fester og flirts. Når vi besøgte hinanden i weekender, mødte vi hinandens venner og familie. Vi sov i den samme seng, holdt i hånd og kyssede, også når vores venner så på det. Så mange oplevede os som et par. Når nogen kalder os kærester, afviste vi dog at være noget så borgerligt og konformt. Vi talte også åbent om andre partnere og forelskelser, som opstod og udspillede sig ind og ud imellem det, som vi havde sammen. Jeg vidste godt, at Karsten, som gerne sov i ske med mig og nussede og talte med mig halve og hele nætter, men fortsat ikke pressede mig til sex, helt sikkert havde sex med nogle af de andre piger, han fortalte om, som var ældre end mig. På den anden side havde Karsten aldrig et ønske om at eje mig eller begrænse mine muligheder for at finde kærester på efterskolerne, hvor jeg tilbragte de år. Jeg oplevede aldrig jalousi mellem os, og ret hurtigt fik jeg en oplevelse af, at han var min fortrolige, som jeg altid kunne stole på. Jeg var faktisk aldrig bange for, at han skulle afbryde kontakten med mig, for vi kunne tale om alt, rumme hinandens sorger og glæder, og var aldrig vrede på hinanden eller følte svigt. I løbet af et par år voksede vores forhold så stærkere og dybere, båret af respekt og ærlighed. Efter et par år nåede vi til en skillevej. Jeg var 17, og Karsten var 21. Og vi skulle begge to ud at rejse i et år. Jeg skulle på jordomrejse med min familie, og Karsten skulle til Afrika og være frivillig i en hjælpeorganisation. Derfor stod vi over for et år, hvor vi ikke ville se hinanden, men kun kunne holde kontakten gennem breve. Jeg var fortsat jomfru, men havde en fornemmelse af, at jeg nu var ved at være klar til, at mine kærlighedsrelationer også kunne føre til sex. Og jeg var sikker på, at min første seksuelle oplevelse skulle være sammen med Karsten. Så vi mødtes en weekend i Aarhus, hvor han havde lånt en lejlighed, så vi kunne være alene. Vi tilbragte en kærlig og romantisk weekend sammen med god mad, musik og stearinlys, lange samtaler og masser af intimitet. Og så ønskede vi hinanden god rejse og masser af nye eventyr og oplevelser. På min jordomrejse oplevede jeg 2 gange stormende forelskelser i mænd, som jeg mødte undervejs, og tilbragte nogle få intense dage og nætter sammen med. I begge tilfælde var det mænd, som var ældre end jeg, og i begge tilfælde var det relationer, som var båret af lange eksistentielle samtaler om litteratur, filosofi, kultur og kærlighed. Begge de 2 mænd har jeg efterfølgende bevaret kontakt til, og har set igen andre steder i verden i de efterfølgende år. Så selvom det i første omgang var kortvarige kontakter, fordi jeg skulle rejse videre med min familie, var det dybe relationer, som var med til at forme mig som menneske, og med til at forme mit syn på emner som kærlighed, intimitet og troskab. Under min jordomrejse skrev og modtog jeg breve fra Karsten, hvor vi fortalte hinanden om vores oplevelser og bekræftede hinanden i en følelse af, at vi ville genoptage vores relation, når vi begge kom hjem til Danmark sommeren efter. Det var her, jeg for alvor begyndte at undre mig over andres behov for at tegne kontrakter om ejerskab og begrænset frihed i deres kærlighedsrelationer. Jeg oplevede ikke, at det på nogen måde var problematisk, at jeg på én gang elskede Karsten og længtes efter at se ham igen, og på samme tid oplevede stormende forelskelser i andre spændende mænd, som jeg mødte under fremmede himmelstrøg. Jeg kendte ikke til begrebet polyamori, men jeg var ikke i tvivl om, at jeg sagtens kunne elske mere end en person dybt og inderligt, og uden at afkræve disse personer garantier eller begrænsninger af personlig frihed. Denne erkendelse har jeg båret med mig siden. Jeg har været i mange forhold siden. Nogle har været åbne, andre lukkede. Jeg var monogam gift i 5 år.
fordi min første mand satte monogami som en betingelse, hvis vi skulle stifte familie og få børn sammen. Men jeg visnede som en plante, der får for lidt lys og luft. Jeg havde svært ved at acceptere, at vi skulle spørge hinanden om lov, hver gang vi gik ud af døren. Jeg var oprigtigt i tvivl om, hvad jeg ville vælge, hvis en af mine hede forelskelser fra fortiden pludselig ringede på min dør og inviterede mig med på nye eventyr. Det skete ikke, og jeg var ikke min mand utro i de 5 år, vi var gift. Til sidst måtte jeg dog ud af det og genskabe mig et liv med mere frihed og flere muligheder. Jeg vidste jo, at det åbne, frie liv, hvor kærlighed er noget, man giver, uden at forlange noget retur, fungerede for mig. Derfor var det svært for mig at acceptere den monogame form for kærlighed, som hurtigt føltes som et fængsel for mig. Jeg blev skilt for 14 år siden, og alle mine forhold siden har da været åbne. For 12 år siden stødte jeg på begrebet polyamorøs, og indså, at der var andre end mig, som kan se det smukke i at sætte kærligheden fri, frem for at sætte den i bur. Nu ved jeg, at det jeg er, kan betegnes som polyamorøs. Men jeg har altid været det. Også længe før jeg kunne sætte ord på det. Fordi de mænd, som introducerede mig til kærligheden, lærte mig at elske på den frie og vilde måde, og lærte mig, at frihed ikke er lig med overfladiskhed og ligegyldighed. Carsten er i dag min bedste ven. Det har han været i 32 år. Efter vi har kendt hinanden i 10 år, mødte han Janne, som han nu er gift og har levet monogamt med i 22 år. På det tidspunkt ændrede vores forhold sig fra en norm om, at vi godt kunne have sex i ny og næ, når vi begge havde lyst, til at være dybt venskabeligt. Nogle gange betegner jeg det en platonisk kærlighed, for jeg elsker ham ikke mindre, end jeg gjorde, da jeg var 17. Det udmønter sig bare på en anden måde. Janne og jeg er nære venner, og vores børn betegner os voksne som onkel og tante, og hinanden indbyrdes som søskende. De er snart voksne. De griner smørret og stiller nærgående spørgsmål, når samtalen indimellem falder på, hvordan det var, at vi blev hinandens familie, og hvordan Carsten og min relation var, da de var unge. Når vi i dag ses, og det gør vi nogle gange om året, typisk nogle dage ad gangen, så laver vi familieaktiviteter sammen med vores snart voksne børn og partnere om dagen. Ud på de sene aften- og nattetimer fortsætter Carsten og jeg samtalen, når de andre går i seng. Så taler vi om livet og kærligheden, litteratur og filosofi, og deler glæder, sorger og bekymringer med hinanden. Der er få mennesker, jeg føler mig lige så knyttet til som Carsten. Ham kan jeg tale med om alt, og jeg ved, han griber mig, når jeg falder og slår mig. På trods af, at han aldrig har lovet mig noget, eller stiller krav til mit venskab eller min kærlighed.